her video i dag, der vil jeg simpelthen vlogge. Fordi i dag er det nyhedsaften, det er den 31. Og jeg synes simpelthen, at I skal følge med i, hvad jeg egentlig laver den 31. Så se med. Som egentlig jeg har gjort her fra morgenen af, det er, at jeg har begyndt at rydde mit værelse op. Og nu skal vi til at støvsuge her. Og så skal jeg lige have rykket lidt rundt. Fordi vi skal lige have sat det billede her op, jeg fik i julegave. Så det synes jeg egentlig bare, at I skal følge med i. Og så får jeg gæster her senere og sådan noget. Så skal vi pynte op til det, så følg med. Det der er sket, det er simpelthen, at vi har fået sat billederne op her om bagved. Og så har vi lige fået købt lidt ind, og så skal vi bare gøre klar til fest. Det. Vi har fået købt lidt ind her. Så det er til jer, så det bliver godt til at pynte med. Og så er min mor herinde. Der er også fest i aften, og der er blevet dækket bord. Så... Jeg har fået det tøj på, jeg skal på i aften, og min butterfly, så man lige kan tænde her. Så det er bare sådan rigtig bling bling. Se her, så rigtig godt med pynt, og det skal vi jo op i morgen, så det bliver en kur. Jeg vil bare sige tak fordi du så med. Ha' det rigtig godt derude. Like, abonner, subscribe, pisse lort. Vi ses. Godt nytår til jer, og håber I kommer godt ned i det. Vi ses.